Velkommen til Kejserens Fly. Det er dansker ved navn Benjamin C. Benediktsson. Okay, vi starter med at lægge ud med kejseren. Han er Sef. Han er kappe, han er rigtig sej, og hvis man kigger, så har han en lille butterfly på. Butterfly. Okay. Og han er tilsyneladvis rigtig grim. Næste. Og nu snakker jeg lige lidt engelsk, fordi så lyder det sjovt. My name is Darth Vader. Ho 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 ho. Ho ho. Der mand. Ja, Darth Vader. Han har en sjov lille hat. Og så Anakin i udlagt form. Rigtig sjovt. Okay, så er vi nået til kejserens pilot. Han er tilsyneladvis ingen våben, så han er pænt med at dræbe. Kejseren kan bare gøre sådan her. Magi. Men det gør han ikke, fordi det er pilot. Men og så når vi til lægedryden. Den der sørger for Anakin ved Darth Vader. Everybody dance now. Oh yeah. Så dinosaur. Boom. Dinosaur. Boom. Advarsel. Sammen står ikke for dinosaursiden. Dinosaur. Boom. Det var en sjov lille video der. Nå. Det var sjovt. Kejserens Fly. Nu har jeg lige skubbet det lidt frem. 2 sekunder. Jeg skal lige bruge det en på, fordi vi skal lige have lidt op. Ja, sådan der. Måske lige takke op med. Nå, lige meget. Kejserens Fly. Vi tager lige igen med kejserens pilot. Hej. Han sidder her. Ja, sjovt nok. Hvis man åbner her. Så kan vi måske ikke lige se lidt tid, men det gør jeg nok. Så kan han sidde derinde. Woohoo! Dinosaur. Woohoo! Nå. Han skal bare lige ud igen. Wow. Så kommer vi lidt tilbage der. Okay. Så går vi ind til vingerne. Se, det er en rigtig fin vinge. En rigtig fin vinge. Den er 2 plader tyk. Den kører rigtig godt. Og sådan her ser den ud, når den ikke flyver. Og sådan her ser den ud, når den flyver. Advarsel. Mit fly er lidt skrøbeligt. Pas på, når I bygger det. Okay, så går vi til motorerne. Se, der er en lille vip. Nå, den virker ikke endnu i hvert fald. Så der er en lille knop. Boom. Bang. Okay. Det var bare lidt noget for sjovt. Kejserens motor, der er lige 4 lygter. 8 i alt. Og så kører vi lige om til cockpittet igen. Sådan der. Så kører vi lige om til cockpittet. Sådan der. Den her kører vi lige lidt tilbage. Fordi at den her, den holder man flyet i, når man skal flyve den. Og der er et lille blinklys foran. Stiller den herover.
Nu er vi nået til enden i kejserens fly. Det filmer jeg lige ovenfra. Der er maskinen lige der er maskinen. Så Anakin bliver til Darth Vader. Kan I huske det? Ligesom før. My name is Darth Vader. Hov. Man sætter hjelmen lige der. Det er fint. Sætter Anakin her. Så trykker man noget. Og så er det Darth Vader. Darth Vader! Darth Vader! Så skal vi overtage sig de svær. Jeg ser klunky. Jeg har fået rødt svær, så de sidder lige der. Det fortæller jeg også. Ja, det er ikke noget ved til. Nå. Det var lige her med igen. Der kunne man tro på den. Okay. Så har vi Darth Vader. Og så sidder de hernede. Imens de flyver. Jeg vil bare lige sætte den fast. Så skal I sidde sådan her. Sådan der bare. Så er det net flyver. Okay. Så sætter den lige her igen. Så kører vi lige frem. Ud. Så frækker den. Sådan her. Nogle gange kan man godt drille lidt. Det er ikke fordi der er en fejl. Det tror jeg ikke. Og det næste, han blev det var igen den der Jesper Nielsen, man kan jo også sige, at han er dygtig, men det er også ikke. Og han må ikke videre med altså, det er jo rigtig meget. Så har vi Carstens fly igen. Nu går vi til landingsstil. Der var lige vingen af. Så sagde han, Jesper Nielsen, så sagde han, jamen, vi skal også med målmanden. Hvad med målmanden? Ja, målmanden. Godt, det tager målmanden. Målmanden skulle starte ned. Kan du ikke holde mig i målmanden? Se. Men der er ikke nogen, men der er nogen af dem, der er bedre end mine. Den sammen lander. De kører op og ned sådan her. Så flyver de. Og for dem, der tror, at kejserens fly ikke er sjovt at lege med, de tager fejl. Farvel og tak for denne gang. Ses. Hilsen, kejser.